Den virker. Jeg vil tænde lige lyset hurtigt. Den virker. Nej, jeg mener lyskontakten her. Tak. Hvad skete der? Nej, det var ikke det. Jeg er bare inde og kigge på min snap. Niklas! En ledning. Bare stop af. Optager du overhovedet? Ja, jeg gør. Vent. Må jeg godt lige komme ind? Nej, hallo, må jeg lige komme ind? Jeg er uskyldig her. Takker. Hvad? Nej. Hvad? Skru mand, mand. Nej. God damn! Au. Nej, nu ramte den. Det er ikke så langt. Det er heller ikke, mand. Hvad? Oj! Jeg mærker den der. Åh, min fucking. Ikke noget. Hallo, hvorfor bruger du ikke noget, der er stærkere? Vent, Det er sjovt. du har mærket den. Ja, der er lynlås på din, der slap bag. Hallo, giver jeg lige til den takker? Er du færdig? Nej, ikke nu. Jeg synes fucking, det her det er hylden. Oj! Hvad er det her egentlig? Det er pænt for... det er... Vent! Time out! Hvad siger du? Time out! Det er noget for den der. Vores skoleuniform. Vent, Begynd. hvad sagde du? Det er benet for den der. Jeg lavede den om til... Jeg gjorde ingenting. Man må ikke sparke. Jeg skal også finde ud af. God damn! Brug dog nu noget, der er stærkere for helvede, Niklas. Støv eller et eller andet. Kan man ikke flytte den her ud af væggen? Bare fylder det. Hold det. Charlie, gang la band. Jeg skal kun have en våben, du ved godt det. Hvad? Jeg skal kun have en våben. Jeg har sgu lidt. Vent lidt. Prøv lige for at se. Se de her, mand. Fucking lynlås. Okay, mand. Au, min arm. Fisk. Fucking stor fisk. What fuck? Tøs.
Jeg siger, han er lidt af en tøs. Du bruger kun fucking sådan en. Du tager imod slagene, mand. Jeg skulle da mange med den her. Ja, mand. God damn. Vent lidt. Så vend den om, sådan, så du bruger ledningen kun. Altså. Nej, hallo, sådan her. Prøv nu, mand. Det er ikke mig, der har gjort noget. Jeg har ikke gjort et skid. Jeg gjorde ingenting. Jeg er ikke en del af det. Min fucking hånd. Ja, det er sådan noget, jeg bruger strune, mand. Jeg skal ikke svare mig. Jeg bløder, mand. Tak for sjov, mand.